Hjemme hos Erik og Else i en villa i provinsen. Ja. Ja, pause. Sådan. Åh, skub til den åndssvage lille kylling. Det er dig, der bestemmer, bause. Sådan er det. Det er dig, der er chef. Ikke? Ligesom Erik. Ligesom Erik er chef. Hvorfor svarer du ikke, når jeg kalder os, ved Erik? Åh, for helvede. Så er freden forbi. Nå, sidder du og ser børnetimen, Erik? Ja, og hvad så? Er det nu blevet forbudt, eller hvad? Nej, det er da ikke blevet forbudt. Jeg vil bare godt lige tale med dig, Erik. Jeg ser børnetimen, for helvede! Bamse. Bamse. Psst. Kan du se Elses klamme røde stænger? Klamme og mærkelig og røde, som kyllings der. Bamse! Du skal slå Else ihjel for mig. Slå hende ihjel for mig, Bamse! Erik, sidder du og taler med fjernsynet, Erik? Hvad er det for noget med dig, Erik? Hold dog din kæft, og skænk mig noget mere rødvin! Nej! Skal der skæres lidt ned på alt det rødvin, Erik? Hvad for noget? Ja, jeg har talt med Dr. Bjelke i dag, Erik. Han er psykopat. Nej, han er ikke psykopat, han er vores læge. Og han siger, at det altså ikke går længere med alt det rødvin, Erik. Det er fyldt med sulfitter. Ja, han skulle da ikke en skid forstand på. Selvfølgelig har han forstand på det, når han er læge. Desuden har han altid været så flink imod os. Hvad fanden? Har du bollet ham, altså? Nej, det er ikke bollet, Dr. Bjelke. Altså, hvad er nu det for noget vrøvl, Erik? Det lyder lige lægesvin. Jeg slår ham kraftigt i mig. Så, Erik. Der skal altså skæres lidt ned på alt det rødvin. Du har også begyndt at se så underligt misfarvet ud i ansigtet. Og jeg går i seng. Jamen, Erik. Jamen, så kun er det, Erik. Og sov godt. De har set rytteriet. Nej, hvor var det bare hyggeligt.